det slut med Gøtte? Hvordan gør det? Det vil sige, det er Daniel og Nicole, der jagter Claus. Se, han skal tage mig ned. Jeg ved ikke, om jeg overrasker over, hvor højt Gøtte når. Jeg synes, Gøtte bliver ved med at overraske hernede. Okay. Er de dumme, eller hvad? Så er Claus på 17. Ja, vil du godt tige stille, Gøtte? Jeg bliver lidt distraheret af, at Gøtte lige pludselig begynder at råbe en masse ting, fordi hun er frustreret, og så mister jeg lige overblikket. Så er Nicole nede. Tag fat i de grøntsager, der hænger på væggen. Kun Daniel, der kan nå Claus nu. Nicole nåede på 12, som Michael. Michael var først. Det vil sige, som det er nu, er det Nicole, der går i ørådet med en ekstra stemme på sig. Claus er i gang med sin 18. etage. Det er decideret verdensklasse. Men Daniel kæmper fortsat. Daniel er på 9. Og Daniel, du skal til at arbejde videre nu. Claus nåede 17 etager. Nu er det kun Daniel, som kan nå Claus. I første omgang, Daniel, skal du have bygget 4 niveauer, så du når på 13. Mit mål er i hvert fald at komme højere op end Nicole. Altså, det bliver rigtig svært, og det bliver mere og mere usikker. Forbi Nicole. Du har 12 etager. Det vil sige, Nicole går i ørådet med en ekstra stemme på sig. Kan du nå op til Claus? Ja. Nej, det kan jeg ikke. I dag har jeg overvundet en del af den frygt, jeg havde, men jeg er stadig højt i skræk. Men det var fedt. Det var fedt at prøve. Det synes jeg virkelig. Altså, jeg skulle stolt af, at jeg kunne komme så højt op. Det er sindssygt fedt at vinde den her dyst, fordi det er den her dyst, som jeg synes har været den mest udfordrende dyst efter sammenlægningen.